Transit Custom. Rolla stationcar. Og en Bimmer. 91'er. Ja, en 91'er, ja. Ja. Nej! Jeg tænker også, at vi tager det på ghetto-metode. Jeg er så vild med dit venskab. Du er så klog, og du er så genial og skarp til mange ting. Og lige nu er det så rent den ud. Er du klar? Jeg er klar nu. Skyd! Ham kan du ikke skyde. Han ved alt om biler, ikke om, Hansen? Ja. Min kammerat, der er ikke noget, jeg holder hemmeligt for dig. Hvad drømmer du så om, at du vil have efter den her? Honda Civic selvfølgelig. Selvfølgelig det er Honda Civic. Det er jo din drømmebil. Så har jeg fandme opnået det, jeg vil i mit liv. Og være normal, det er jo den største drøm, jeg har i livet. Jeg er da tit, at du er også bare handicappet. Du er mongol og alt muligt. Så ønsker jeg nogle gange bare at dø. Jeg kommer ud af nogle ting, der ikke er så heldige. Det er ikke mig, der har gjort det. Det er en, der har taget min Facebook. Det er ikke alle, der vil dig noget godt. Så bliver man nødt til at tænke. Det her det er ikke for sjov. Jeg har din adresse, og jeg er på vej over til dig. Jeg vil jo fucking ikke miste dig som ven, og så er du. Nu er det mig, der sidder og græder lige om lidt. Når du bliver ked af det, så bliver jeg altså også ked af det. Det er jo rigtig venskab, du.